igen. Vi skal til julen. De sidste julepakker er netop nu ved at lande hos de danske forbrugere, og december har været en rekordmåned for Post Danmark. Postvæsenet anslår, at de i julemåneden har leveret 8,3 millioner pakker fra e-handel ud til danskerne. Det er en ny rekord og en stigning på 20% i forhold til 2014. Alene i dag, den 23. december, der har op imod 400.000 pakker skiftet hænder. Vi skal kigge lidt mere på den tendens, der ligesom har været omkring e-handel og flere og flere pakker. Med dig, Dorte Wimmer, du er ekspert i forbrugsadfærd og forbrugermønster. Er det overraskende, at det stiger så meget, 20%? Ja, men det er jo rigtig positivt, at vi begynder, at vi har fået pengene op af lommen og begynder at handle ind selvfølgelig. Men hvis vi kigger sådan på generelt, så bruger vi omkring 9 milliarder at købe julegaver for her i december. Og sidste år, når vi handlede for 100 kroner, så brugte vi omkring 13 kroner på at købe på online. Hvor i år, der estimerer man, at vi bruger omkring 15 kroner. Så der er et ligger stigning i, at vi bruger lidt flere penge online. Faktisk. Og det er måske både fordi, at det er blevet nemmere, eller fordi, at der er kommet flere varer derud, eller har vi en eller anden forklaring på, hvad det er, der ligesom tager og laver den her øgning? Jamen, hvis vi kigger lidt på forbrugerne, så halvdelen af os svæver til de fysiske butikker, når nu vi skal købe julegaver. Så vi vil ned i butikken og mærke og føle. Og så den anden halvdel af os, der deler vi os nok lidt op. Vi har nok nogen, som er ikke en ønskeliste, men en indkøbsliste, vi går ud fra. Og dem vælger vi så at købe på nettet, hvor der, hvor vi er lidt mere i tvivl, der bruger vi så den fysiske detailhandel til at købe vores gaver der. Betyder det her, at den fysiske detailhandel, de skal være bekymret for den her udvikling? Altså hvis vi tager 2% hver eneste år, eller 2 kroner ud af 100 hver eneste år ligger på, så altså om 30-40 år, så er der ikke meget tilbage til dem. Jeg tror mere, man skal se det som om, at forbrugerne de er ligeglade med kanaler, om de handler på den ene kanal eller den anden. Altså om de handler online eller offline, altså det vil sige de fysiske butikker. Og sådan skal man som detailist også se. Så man skal bare sørge for, at man får sin del af kagen, og så faktisk være ligeglad med, om forbrugerne handler det ene eller det andet sted. Fordi vi bruger butikkerne til noget andet, vi gør online. Butikkerne, der kan vi få råd og vejledning, som vi måske især er vigtigt, når vi køber noget uden for december måned. Hvorimod online, det er jo rigtig hurtigt og nemt, og det kan vi gøre derhjemme, og det er jo hele tiden åben. Så hver ting til sin tid og kan noget, så det er vigtigt, at man får det til at spille sammen, og så man får sin del af kagen som dansk detailhandel. Er der fordele som forbruger ved, at den her udvikling er, som den er? Jamen altså, for os som forbrugere, så er det jo dejligt. Jo flere muligheder vi har, jo flere steder kan vi jo handle, når nu det vi ønsker. Man kan sige, for os som forbrugere er det rigtig godt, hvis vi handler online, i stedet for også de har de fysiske butikker. Fordi så kan vi gå ned og klage, og vi kan returnere varerne, hvis nu julegaven den ikke lige sad lige i skabet. Så det er klart en fordel, hvis du har en fysisk distribution også. Er det også en tendens, som du ser det, du tror, der vil fortsætte? Altså kan man nå en mætningspunkt inden for, nu skal man nok ikke kigge for langt frem for tiden, der kan komme alle mulige løsninger med droner og andet udlevering, men altså sådan på den korte bane, er der et mætningspunkt på, der er simpelthen ikke nok mennesker, som vil gå ind på nettet og klikke, eller hvordan ser du det? Men vi ser en tendens, hvis vi kigger lidt uden for Danmarks grænser, og når vi kigger på nogle af de store konferencer, som vi deltager i, hvor vi hører nogle af de rigtig store detailister af Macy's og sådan nogle komme frem og sige, nu er store is the new black. Mm. Så det vil sige, at de tror faktisk på en fysisk butik igen, hvor for 5 år siden, der snakkede de online og e-handel hele tiden. Så jeg tror på det der samspil der, men butikken får helt klart en ny rolle i fremtiden, og bliver måske mere sådan en showroom, hvor vi går ned og kigger på varerne, og så handler vi så online, fordi så kan vi da få leveret hjem, vi er fri for at slæbe på varerne. Så jeg tror mere, man skal se det som om, at det kommer til at hænge endnu mere sammen, end det gør nu. Men det må vel også være det er selvfølgelig klart, at der er muligheder i det, men det må også være virkelig en farlig situation for nogle af detailbutikkerne, at de ligesom, så bygger de et stort showroom op, de har også en stor webbutik, men der ligger altså lige en mand med et lagerrum heromme, som lige gør det 7% billigere, fordi de ikke har butikken. Jamen det er jo det, og især også de udenlandske butikker er jo rigtig gode, nethandelsbutikker er jo rigtig gode til faktisk at se danske ud. Så mange forbrugere tror måske, de handler på en dansk side og køber dansk, og det gør de så ikke, så handler de faktisk på det udenlandske. Så det er klart, at den danske detailhandel har en opgave i at få forklaret, at vi er både på den ene og den anden kanal, og få dem til at smelte sammen. Så vi som forbrugere for eksempel kan bruge gavekort både online og i de fysiske butikker, eller vi kan købe noget online og give det tilbage og offline også. Og det er nogle gange måske, der er lidt udfordringer der, vi skal ind og arbejde med. Men vi har kunnet se her under julen, at der er rigtig mange, der har købt julegaver over internettet. Dorte Wimmer, tak skal du have.